Legoland.dk tilbyder Danmarks største udvalg af eksklusive lightere og lightertilbehør fra blandt andet ST, DuPont og Sivo. Vi tilbyder også automatiske elektriske cigaretrullemaskiner fra blandt andet Powermatic. Du får altid dag-til-dag levering og en kundeservice, som altid er i topform. Klik ind på legoland.dk og gør en god handel nu.